Vi mærker alle, at priserne på energi og fødevare stiger. At det bliver dyrere at være dansker. Det er en politisk kerneopgave at sikre, at vi kommer godt ud på den anden side af den her krise, hvor vi alle sammen bidrager, og hvor vi holder hånden under dem, der har allermest brug for det.